Hej. Så nu får jeg lige den der lille tur af mit hus her. Står udenfor. Det er sne. Prøv lige at se, hvor fint sne var. Nå, lad os gå ind. Selvfølgelig starter med at komme ind i gangen. Det er Baj. Meget larmende kat. Der står stadig nogle kasser noget efter vi har fået nye møbler. Og han er kælen, som I kan se. En ganske stor gang faktisk. Elskede kummefryser. Kan ikke leve uden den, især ikke nu, hvor jeg er begyndt at skralde. Sig hej. Sig lige en kælpert. Ja. Så går vi ind i endnu en gang. Hallo. Og her har vi min gamle kat, Pjavret. Det er min biologiske fars kæreste, der har malet det til mig en gang i sin tid. Så rigtig glad for det. Og selvfølgelig, man er vel heks. Og herovre der er kattenes hjørne med deres græssetræ og deres soveplade, eller hvad vi skal kalde det. Garderobe. Elsker garderobe. Lille bord. Altså i den her kommode her, der har vi alle vores værktøj, som jeg bruger herinde. Eftersom det er mig, der bruger værktøjet, det er mig, der sætter ting op og så videre. Fint spejl. Kosten og hatten. Som igen, man er vel heks. Vores lille, men funktionelle badeværelse. Møbler fra IKEA. Altid godt. Kattebakke. Bruser. Nødflask. Og vores spejler og så videre. Mit værelse. Tada! Jeg nægter at åbne skabe, fordi de er simpelthen for rodet. Bokserne der, det er alle mine krystaller, eller ikke alle mine krystaller, de små krystaller. Og der kom 2 katte. Det er Gizmo. Gis. Hej! Mit arbejdsbord, lige min computer herinde, fordi jeg har brugt den rigtig meget her, hvor jeg kunne sove. Det her det er det, jeg kalder min shamanistiske væg. Fordi hver eneste genstand her, det er inden for det shamanistiske. Ulven er mit dyr. Masser af ting og sager. Der har alt sammen noget med min religion at gøre. Og det her hele opsætning, det er jo så mit main altar. Planterne plejer at stå i vinduet, men nu hvor jeg er herinde, der ligger katten i vinduet. Ja. Mine 4 elementer repræsentation. Og den her skål her, jeg har selv lavet den på sådan en drejebænk. Bog, selv lavet den fra bunden af. Min Book of Shadows. Og den der, det er også en slags Book of Shadows, men det er sådan mere til papir, jeg får og sådan noget. Herinde, stave. Ja. Det er min private personlige stav. Og den her, det er også min private. Det er ulvestaven, fordi der er et ulvehoved på den. Lige der. Ja. Jeg kan godt lide stave, og de kan åbenbart godt lide mig. Jeg finder rigtig mange. Så går vi videre den her vej. Døren er lukket. Jeg vil meget gerne have et kattefrit soveværelse. Der er ikke så spændende herinde mine drømmefanger, som skal egentlig op over min seng. Har ikke fået rullegardiner op endnu, hvilket er sådan lidt... fordi at vores nabo kan sådan set se herinde. En hel væg af skabe. Vi elsker det. Min side er derovre. Og det er nemt at se, fordi i min side... Tada! Krystaller. Selvfølgelig. Vasketøjskurve. Knap så spændende. Så ud igen. Så ind her. Det her, det er jo det, man kalder fingang. Men her i huset, der er det mit pantry. Spiskammer. Og det meste af de ting, der står på de her hylder, på nær sprutten er rent faktisk skrællet. Eftersom jeg kan godt lide det der med at skrælle. Der er faktisk også ting herinde. Men det er jo det så købte ting. Men det er sådan, jeg er jo begyndt at lave det der pantries, fordi at jeg synes, det er rart at have. Når man sådan sidst på måneden penge har, så hver gang der er noget på tilbud, så køber jeg masser ind. Vores køkken. Bemærk, der er ingen stole rundt om det lille bord. De andre steder.
Hernede er kattenes mad. Og mit køkken. Min mjødgryde. Flasker til mjød, som der ikke er noget i, fordi jeg ikke propper har. Komfurer, håndvask, min nu. Og alt vores medicin og skidemor og køleskabet med alle de obligatoriske ting på. Mjød, stadigvæk sne udenfor. Det er skønt. Så går vi videre ind i vores stue. Så har vi så en stol lige inde midt indenfor. Vores brændeovn, sofaer, fjernsyn. Jeg ser fjernsyn, jeg ser VH1. Og det her oppe her, det er min nevø. Her fik vi i julegave. Min nevø. Ja. Og så læg lige så mærke til det her højttalesystem her, der er herinde. Som også står herovre. Det er mit. Ikke Karstens, men mit. Og så har vi billeder af familiemedlemmerne derovre. Blomster. Billedet jeg har malet. Det er faktisk flere år siden jeg har malet det. Billedet af ulven inde på mit værelse, det har jeg også selv malet. Og kattehjørn. Blomster, skrællede blomster, vores fine spisebord. Reol, lampe fået julegave. Reolerne, alle reolerne, og spisebordet og sofaerne og stolen er gratis. Det er noget, vi har fået forærende af min svigermor faktisk. På nær bordet, det har jeg fået af min veninde. Så går vi ind. Jeg har advaret på forhånd, har rodet den. Og der er rodet, fordi det er min kærestes værelse. De her, de står inde, fordi jeg skal finde ud, hvor det skal stå hen. Herover er vores entertainment, kan vi vel kalde det. Se. Film. Og så lidt bøger. Bøger. Spil. PS3 og Xbox og computer. Hvad så der skal jeg sige? Kærestens skrivebord. Han er rodhoved. Og så har vi jo så vores patio, vores terrasse. Den roder af røv til, og der er koldt derude, så jeg går ikke derud. Men sådan bor jeg. Håber I nød den lille rundtur. Synes lige, det kunne være sjovt at lave et eller andet nyt for en gang skyld, siden vi altid bare kommer med små hilser, hvilken jo også er meget godt. Men jeg håber, I alle sammen får en rigtig god dag, og ja, vi ses.